Jeg keder mig! Der er ikke noget at lave nogen steder. Hvor er romkugle og rødspætte henne, når man keder sig? De finder altid på et eller andet sjovt, og så kan man grave efter gul, og man... Dr. Trælses mobiltelefon! Jeg keder mig, rødspætte. Også mig. Altså, hvor er Hugo henne, når man gerne vil lave noget sjovt? Det ved jeg ikke. Rødspætte, vi kunne tage ud og prøve alle de der Halloween-ting ude i parken. Hvad for nogle Halloween-ting? Jo, altså, Jenny hun har et escape room, så er der græskerskæring, og så kan man komme op og få uhyggelig ansigtsmaling, og så er der en halmballelabyrint. Romkugle, hvorfor har du ikke sagt det noget før? Jamen, jeg har glemt det jo. Lad os igen komme afsted. Ja, kom. Yes. Hej, bloggen. Jeg står her midt i Jesperhus, og det er bare mega sjovt. Og så lidt senere, så skal jeg også lave sådan et show. Og det bliver også bare mega sjovt. Hvad er det, der er bag mig? Skattejagt! Skattejagt! Og hvem er det? Dr. Trælses mor og... Det er Dr. Træls som barn! Hvor ser han fjollet ud? Ej, det vil jeg prøve! Hej! Hej, Rosa Viola! Hej, Rosa Viola! Så vil vi gerne have lov til at blive malet i ansigtet. Og jeg vil godt have en delfin på kinden med glimmer på. Ej, Romkugle! Det er overhovedet ikke Halloween-uhyggeligt. Så skal du altså male som en vampyr-delefin i det mindste. Okay, så er det også vigtigt, der kommer glimmer på, og det skal være guld. Okay, ja. Og jeg vil gerne bare male som den farligste vampyr, der overhovedet nogensinde har eksisteret. Okay. Så går vi i gang. Kilder det? Ja. Er du klar over at spille? Så ja. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Prøv at se, hvor er rødspætte. Jeg har aldrig siddet så stille før rødspætte. Jeg er allerede mega farlig. Skal vi ikke sige, at den får røde øjne, fordi det er en vampyr, det er fint? Det synes jeg. Er du færdig nu? Nej, ikke endnu. Jeg har ikke malet hugtænderne endnu. Nå. Ej, var du farlig, hovedspillet? Ja. Sådan. Sådan der. Så er du bare færdig. Okay. Prøv lige at tjekke det her. Okay. Det er ret sejt. Okay, så prøv at tjekke det her, rødspætte. Hvad skal vi så lave nu? Græsker. Okay. Yes. Dadden! Så skal jeg få dig, QR-kode. Så, rødspætte. Er du klar? Så. Sådan der. Romkugle. Ja, der rødspætte. Jeg synes bare, det var, skal vi ikke bytte græskar? Jo, det kan vi godt. Okay. Værsgo. Så er min snart tom. Ja, det er min faktisk også snart ved at være. Der er et eller andet galt herovre. Det er hyggeligt, det her. Rødspætte, min er helt tom nu! Romkugle? Ja, hvad er der? Vil du ikke godt være med til at bytte igen? Jo, det kan vi da godt. Okay. Så, værsgo. Ja. Så, sådan. Hvor er den henne? Der er den! Sådan der! Så er jeg færdig. Ja, det er min faktisk også. Ej, hvad er den? Kan du se, hvad det er? Det er en kyklop, som er stum og som har været op og slås for mig, så den har fået et svær oven i hovedet. Den er super fin rødspætte. Er det ikke flot? Jeg kalder ham Jens. Romkugle. Ja. Jeg tænkte bare, vil det gøre med til at bytte igen? Jo, det kan vi godt. Værsgo, rødspætte. Okay, værsgo. Så tager jeg ham her. Så.
skal have den! Tak. Hej rødspætte og romkugle. Hej Jenny. Velkommen til Escape Room. Tak. Har I prøvet sådan noget før? Nej. Ja. Hva? Nej. Prøv at se den her kasse. Kan I se, hvad der står her? Træls. Der står træls. Og her har vi te, men vi skal finde de andre for at åbne kassen, tryk på knappen, og så stopper tiden, og så har I løst opgaven. Kan I se, der står 20 minutter heroppe? Mm. Det er Hugos rekord. Så skal vi ikke se, om I kan slå Hugos rekord. Ja, det er vi sagtens. Vi er klar. Okay. Så starter jeg tiden. Ja. Så værsgo at begynde. Tak. Tak. Rødspætte. Ja. Okay. Hvem er det, der er så svær i Hugo? Rødspætte, den er låst. Hvad? Den er låst herovre. Herre Romkugle, skal vi slås? Det kan vi godt. Au! Lad være. Er den låst? Jeg tror, at du skal stikke fingrene ind i Dr. Træls' mund, hvis vi skal have det her til at fungere. Altså, ja, er der noget, der bider derinde? Man må ikke stikke fingrene i huller, det kan være farligt. Hvorfor der... Prøv lige lidt. Hvorfor er det, der er... Yeah! Der er den sidste post! Yubi! Jeg har vundet det sidste! Vi har vundet! Hurra, guld til alle! 3, 2, 1! Og jeres tid er 10 minutter og 4 sekunder. Det vil sige, at I har slået Hugos rekord! Yes! Yeah! High five! Yes! Yes! Hej bloggen! Nu har jeg så lige været på den mega seje Halloween skattejagt, og jeg var mega... Hej Hugo! Hej Romkugle og Rødspætte! Hej Hugo, hvad laver du? Jeg har lige været på skattejagt, og det var jeg faktisk bare helt vildt god til. Ej, hvor sejt! Hvad har I lavet? Vi har været nede og prøve escape roomet. Ja, og så har vi skåret græsker. Og så har vi fået ansigtsmaling. Ja, og nu er vi på vej ned til handballabyrinten. Åh, mega sejt! Hugo? Ja? Yeah. Er det der Dr. Træls' telefon? Ja, den har jeg lånt. Okay. Og det har jeg fået lov til. Ja. Okay. Jeg har fået lov, Rødspætte. Ja, men prøv lige her. Jeg har fået en gild. Jeg lover dig, han sagde, jeg godt måtte. Hugo! Hvad? Jeg har fået en genial idé. Har du? Vi skal have fat i Dr. Træls. Okay. Ja, kom. Så. Nej, Hugo, jeg vil ikke ind i den halmlabyrint. Jeg er bange for at farme vild. Men Dr. Træls, du kan bare bruge din telefon. For jeg har nemlig downloadet en GPS til dig. Men bare roligt, det er ikke Google Maps. Okay, så tør jeg godt. Så gør jeg det. God tur! Lad os se, hvad GPS'en har at sige. Stik mig lige konkylien. Okay, let's go. Yes. Drej til højre. Det der labyrint finder jeg da hurtigt igennem. Tag afkørslen på højre hånd. Jeg var ellers sikker på, at jeg skulle til venstre. Nå. Nu er det min tur. Nu er jeg snart ved udgangen. Fortsæt lige ud. Jeg kan ikke komme videre. Det er en blindgyde. Dumme GPS. Nu er jeg på rette vej. Lad mig. Hvis det er muligt, så lav en U-vending. En U-vending? Jamen, så skal jeg jo tilbage igen. Jeg finder aldrig ud af den her dumme halmballabyrint.